Fuck in hun trolls, man! Fuck ja! For det jeg ved. Oh! What the fuck, man? Hvad foregår? Nej! Oh my fucking god! Fuck! Woo! Woo! What the... Arme! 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 Arme, har du solgt dit hus? Har du... Du har ikke flere rismarker tilbage, mand! What the fuck, Arme? Ej, Arme, seriøst, dude. Tag det, ej, dude. Jeg ved ikke, hvad fuck er det her, mand? Nu rullede jeg også min dyne til. Prøv at se, jeg har lige rullet op. Nej, men holy fucking shit, man. Oh my Arme! Oh shit. Er du sikker? Var der en komma der eller sådan noget? Er jeg blevet trollet? Ja, så er det ude af vinduet. Så er det sådan... Ej, what the fuck? Ja, 2 sekunder. Jeg skal lige noget, mand. Jeg skal lige ud og ordinere eller et eller andet. Jeg skal ud og købe toiletpapir så meget. Jeg skal ud og købe en masse fucking toiletpapir til alt det, jeg skal ordinere nu. Holy shit, man. Hey, Kenneth. Ja. Fik jeg sagt, at jeg har købt en luder til os i aften? Nej. Nå, det er Holy shit, man. Vi lige har ud af vinduet, Brian. Det venter jeg til, når du kommer, mand. Holy shit. Jamen, så er der nogen, der giver pizza i aften, eller hvad? Hold din kæft. Holy shit, man. Jeg er på 90% nu. Ja. Holy fuck. Jeg vil også. Hvad vil du? Vil du også ud af vinduet? Helt i orden. Det var fandme, jeg vil også. Hold da kæft, Brian. Hvad så, mand? Det er glad. Ikke særlig, ikke noget. Jeg har lige fået doneret 1600 kroner, så det er fint nok. Alt er godt. Hvad er den? Army. Dude. Dude, hvem er du i virkeligheden? Er du Bill Gates søn eller sådan noget? Har du flere ris tilbage? Har du solgt dit hus? Ej, dog ikke. Nå, ja. Altså mine klunker, de sidder helt op over ørerne på mig, altså. Du har slet ikke læst beskeden, eller hvad? Det tør jeg sgu da ikke, mand. Holy shit, mand. Dan. Hvad siger han? Det er også for der hatter nu om. Så det er bare ret stå. Og han er lidt burst. Track down hvem? Uha. Jeg tror ikke Track down bliver glad, når han læser det der. Holy shit, dude.